Hej venner, og velkommen til endnu en Pokémon-video. Vi skal i den her video åbne 4 V-bokse med 4 booster-packs i hver. I løbet af den her video er der muligvis en giveaway. Så hvis du ser den her video lige nu her kl. 11.30, hvor den er kommet ud, så tune lige ind på min stream. Der er nok noget giveaway inden for den næste times tid, hvor den her video er udkommet. Så det var bare lige en heads up. Hygge jer rigtig meget. Jeg håber, I nyder videoen. Pat. I dag, der skal vi åbne Sirfetch'd Galarian Sirfetch'd V-bokse. Vi har 4 af dem. Og grunden til, at de er mega fede at åbne, det er simpelthen, at heroppe til venstre, der ligger der en Evolution Booster pakke. Jeg aner ikke, hvad de andre pakker er, men det er også lidt ligegyldigt. Eller det, man kan også få noget fedt i dem, men det er jo dem her, vi går efter. Og det er lidt et røverkøb at give 220 kroner på tilbud for den her, og få sådan en der med, som koster ja, 150-60 kroner i sig selv. Så dem har jeg købt 4 af. Så jeg tænker, at vi starter med bare lige at få åbnet alle dem her, og få lagt alle pakkerne til side, og alle de her Jumbo-kort til side, og sådan noget. Så lad os bare lige få pullet alle dem her op. Hvis I lige skal se, hvad vi har åbnet op, så er det simpelthen selvfølgelig vores Jumbo-kort. Dem har vi så fået 4 af. Jeg kan bare lige vise et af dem her. Det er et Galarian Sirfetch'd V Jumbo-kort. Jeg elsker Jumbo-kort. Jeg lægger dem altid til side og gemmer dem. De er mega nice. Så har vi det almindelige Sirfetch'd V-kort. Så udover vores Jumbo-kort og almindelige, så har vi simpelthen 16. Er det ikke 16? Regner jeg rigtigt? 16 packs skulle vi gerne have liggende lige her. Vi har simpelthen 4 Sword and Shield-pakker, 8 Darkness & Blaze-pakker, og så har vi 4 Evolution-pakker. I de her Darkness & Blaze-pakker, der er det jo helt klart Charizard V-Max, vi går efter. Fordi den kan vi simpelthen få i de pakker her, og den kunne være voldsom fed at pulle. Der er også nogle andre ting, såsom nogle Secret Rares. Der er en Rose, der er fed at få. Der er en Rillaboom, der er fed at få. Og en Colossal, der er fed at få. Men Charizard V-Max er jo helt klart toppen her, som vi går efter at få i vores Darkness & Blaze. Så har vi Sword & Shield, og vi åbnede 2 Sword & Shield i vores sidste video. Og som jeg sagde i sidste video, så synes jeg ikke, de kort, man kan pulle i det her set, er sådan overdrevet fede. Det fedeste at få i det her set, det er 100p Snorlax V-Max, og så kan man få en Seigian og nogle andre ting, som også er fede at få. Jeg tænker, det er de her pakker, vi starter med, fordi at det er sådan for mig, det der er mindst fedt at få. Og så kan vi så håbe på Snorlax V-Max eller nogle af de andre. Og så har vi vores 4 Evolution pakker, og jeg tror godt, alle ved, hvad vi går efter i den. Det er selvfølgelig Charizard Hollow eller Reverse Hollow. Men lad os komme lige så stille i gang her og åbne for vores Sword and Shield pakker i første omgang. Så dem har vi 4 af her. Vi har en Lapras, vi har en eller anden køder, vi har en anden køder, og vi har vores Snorlax. Den første er simpelthen en eller anden form for krigerhund. Jeg skal simpelthen begynde at blive bedre til de nye Pokémoner, og det skal nok komme. Vi starter med en Shellder, en Joltik, en Silikobra, en Blipbug, en Goldeen, en Reverse Holo Quickball. Jeg tror, at vi tog fejl her, så det er 4 to the back. Vi har nemlig et Water Energy her. Prøv lige at vente. Vi har mange kort tilbage. Hvad sker der? Jeg forstår ikke, hvad der foregår. Quickball, Reverse Holo. Den lå simpelthen forkert, eller hvad? Hitmonchan, sygt kort. Linoon. Jeg tror, vores Reverse Holo har ligget helt forkert her. Seeking. Og Victini V. Syg start. Vi starter med et V-kort. Det er et flot kort. Det skynder vi os lige at få lagt i et sleeve og få sat til siden. Vi har sgu nogle meget gode starte. Jeg ved godt, den er lidt tight, den her sleeve, men vi passer på. Victini. Så har vi en eller anden køder her. Og grønt kodekort. Prøv lige med 4 to the back den her gang. Det virkede mere rigtigt. Og så har vi en Snom. En Mawile, en Gossifleur, Goldeen, Deglet, Metal Energy, Heatma, Metal Saucer, Quickball, Reverse Holo, Caporidia. Er det sådan, man vil sige det? Det tror jeg. Og en Corviknight som vores rare kort. Så har vi vores Snorlax-pack her. Og så har vi også lige et Reshop fra Nos. Tusind tak for 18 måneder, Nos. Tusind tak. Lad os åbne vores Snorlax-pack her. Har vi et grønt eller et hvidt kodekort? Vi har selvfølgelig et hvidt kodekort. I kender mig jo. Ponyard. Sitslipede. Yamper. Cloverpuff. Cuttermy. Det regner i dag. Tusind tak, Mount. Hvor kom vi fra? Vi kom fra en
Vi har en Cotterney, Metal Energy, Aurora Energy, Ferrothorn og Reverse Hollow kommer efter vores Crushing Hammer, Reverse Hollow Joltik og en Boltund. En Boltund. Chiller nok. Altså, de her kort, jeg tror, det er dem, der er allermindst værd. Men igen, jeg kan blive ved med at gentage mig selv. Jeg elsker det, når det bare er regular hollow inde i billedet her. Lad os få det ned i et lidt for stramt sleeve her, og bare roligt, jeg skal nok... Alle de kort, der er sindssygt meget værd, eller hvis vi får nogle kort, der er noget værd, så kommer de selvfølgelig ikke ned i et sleeve, hvor vi skal presse meget på kortet. Men en Boltund i hollow rare. Så har vi vores sidste Sword & Shield pakke her, med Lapras på. Lad os se, om vi kan være heldige med at få en Snorlax VMAX i den her pakke. Det kan vi ikke. Vi har nemlig et grønt kodekort, så lad os få det overstået og sige for to the middle. Og lad os se, hvad vores rare kort er her. En Claydol, simpelthen. Se, det er ikke rigtig noget, vi giver den store fuckhands for. Så nej med den. Så må vi håbe på, at vi får noget vanvittigt reverse hollow. Wooloo, Sobble, Pincurchin, Blipbuck, Rhyhorn, Metal Energy, Galarian Linoone, Sea King, Ordinary Rod og Reverse Hollow Chinchu. Så igen, Sword & Shield, det er langt fra min yndlingspakker. Men okay, så har vi simpelthen 8 styks Darkness Ablaze. Og vi går jo helt klart efter enten Charizard VMAX eller bare nogle Secret Rares. Secret Rares er altid nice at få, men Charizard VMAX, det er selvfølgelig the favorite. Vi har 2 Charizard-pakker. Her har vi har 4 Charizard-pakker. Skal vi ikke bare lægge dem bagerst? Ikke, at der er nogen forskel, vel? Men det er meget rart, synes jeg, at de ligger bagerst. Og vi tager dem til sidst, fordi de er flottest. Så lad os tage vores første pakke her. Hvad er det her for en Pokémon? Det ved jeg ikke. Men det er lige mig. Lad os se, om vi kan formå at få vores Charizard VMAX her. Seriøst, jeg går helt krøl, hvis vi formår at få Charizard VMAX. Starter med et grønt kodekort her. Skal vi lige gå for en sikker skyld med Free to the Middle? Jeg kan fandme ikke huske det. Jeg tror, det er for dog. Men lad os prøve. Vi siger Wimpad, Grimer, Klink, Ducklet, Mareep, Wimpert. Hvorfor ligger den i midten der igen? Det er da sygt underligt. Vibrava, Simisare, Lunatone, og vores rare er en Vanillax, og vi har Darkest Energy. Det vil sige, at det er for to the back. Næste pakke. Der har vi simpelthen et hvidt kodekort, og det kan vi godt lide. Så er det lidt spændende. Jeg kan allerede se den her reverse hollow, vi har. Den er lidt sjovt skåret. Kan I se det oppe i venstre hjørne her? Det er lidt fjollet. Jeg ved ikke, om... Er det ikke noget med de her kort også er kendt for at være lidt krøllet lavet generelt? Godt, vi har en Gothita, en Skarmory, en Cupchew, en Wimpert, Stone and Fighting Energy, Solrock, Kabu, Simisage, Reverse Hollow, Lavesta, en Grimmsnarl V. Nice. Fedt kort. Lad os smide den i en sleeve. Det kan sgu da et eller andet. Allerede 2 V-kort. Det er da nice. Eller okay, det ved jeg faktisk ikke. Vi har haft bedre stats, end vi har lige nu, men I'll take it. Vi har 2 Darkness Ablaze pakker tilbage. Eller nej, det har vi ikke. Vi har 6 tilbage, men vi har 2 af dem, der ikke er Charizard. Så lad os få åbnet det. Cufant, Sinistee, Feebas, Passimian, Fletchling, Water Injury, Dedenne, Vibrava, Covisquire og Reverse Hollow, Simisare og Gothitelle. Oops. Wishiwashi, Cufant, Sinistee, Feebas, Passimian, Fire Energy, Relicant, Swilis, Familiar Bill, og Reverse Hollow, Lavester, og Axelga. Det her kort, det fik jeg lige i TCG Online. Jeg blev totalt overrasket over, at det er et rare. Altså seriøst, jeg siger det i den video også. Det her, det er det mest whack. Hvis Pokémon kontakter mig og sagde, hey Mathias, prøv lige at designe det mest whack rare kort, du overhovedet kunne forestille sig, så tror jeg, at det ville se en til en sådan her ud. Nå. Jeg vil hellere have Beedrill eller Dewgong. Så har vi 4 Darkness Ablaze med Charizard på, og jeg satser på, at Charizard VMAX ligger herinde. Det er ikke... for satan. Nå,
Vi har åbnet ret mange pakker, godt, og det er sgu ikke, det vil jeg ærligt sige, det er ikke de fedeste pulls, vi har fået. Men så kan det til gengæld være, at vi den her video, vidt kodekort, i den her video simpelthen har gemt det bedste til sidst. Det kan vi håbe på. Altså lige meget hvad, så har vi 4 Evolution-pakker som det sidste, så lad os satse på, der er noget sygt i dem i det mindste. Sinisty, Karrablast, Milton, Mariani, Purloin, Metal Energy, Lunastone, Dartrix, Glimwood Tangle, Reverse Hollow, Rose Tower, og et Secret Rare Capture Energy. Sindssygt! Kæft et fedt kort, mand. Nice centreret. Der er lige lidt hak og sådan noget. Men centreringen er der da. Men der er sket et eller andet, som ikke er så nice med det. Men altså, det er altså det fedeste kort, vi har fået i dag. Helt klart. Så lad os få ham i en pakke her. Sindssygt. Fuck, hvor nice. Så vores første Charizard Darkness Ablaze Booster Pack. Den skuffede ikke, lad os sige det sådan. En Cufant, en Sinisty, en Feebas, en Passimian, Fletchling, Fighting Energy, Familiar Bill, Rose Tower, Steenie og Reverse Hollow, Doctrio. Cool nok. Vores rare card er en Escavalier. You win some, you lose some. Anden sidste Charizard Darkness Ablaze pakke. Ej, jeg bliver så glad, når vi starter på en Jiggly. Jeg bliver så glad. Jeg bliver også så glad, når vi starter på et hvidt kod. Jigglypuff. Ducklet. Karrablast. Galarian Darumaga. Lavitar. Metal Energy. Gotorita. Gotorita. Pierce. Powerful Energy. Reverse. Hollow. Yellhorn. Og vores rare card er en Hippodan. Jeg kigger ikke på kodehortet i den sidste pakke her. Det skynder jeg mig at tyre langt væk. Fall to the middle. Og lad os se, om vi kan blive positivt overrasket. Nickit. Shelmet. Lavitar. Grimer. Galarian Darumaga. Fire Energy. Lunatone. Staravia. Pupitar. Reverse Hollow. Shinotic. Og vores rare card ingredient. Livs! Det var ikke Charizard V-Max denne gang. I må skrive en kommentar på videoen, hvis I synes, at vi skal blive ved med at prøve at chase Charizard V-Max i de her Darkness Ablaze-pakker. Det blev ikke i den her omgang. Indtil videre har vi i Galarian Surfage V-Box fået de her 4 kort, som er forholdsvist. Nice. Ikke verdens bedste pools taget betragtning af, at vi har åbnet 12 pakker. Men vi har altså 4 Evolution-pakker tilbage, som jeg glæder mig sygt meget til at åbne. Og som sidst, vi starter på en Charizard, slutter på en Charizard. Så lad os starte på en Charizard her. Vi starter på et hvidt kodekort i hvert fald. Og i Evolutions kører vi 3 to the back. Så kigger vi på vores Hollow Rare her. Det kan også være, der ligger et breakkort indeni, og der slet ikke er nogen Hollow Rare. Men det ser faktisk okay centreret ud. Der er lige noget med beskæringen og sådan noget, men whatever. Vi har en Doduo. Pikachu, I love you. The Chop, Growlithe, Onix, Venusaur Spirit Link, Energy Retrieval, Nidorino, Reverse Hollow, Venusaur Spirit Link, og en Mega Pidgeot EX i vores første pakke. Nice! Det er et virkelig, virkelig, virkelig fint pull. Det tager jeg. Cool, man. Lad os putte hende der. Hvorfor antager jeg altid, at Pidgey er en hund? Det ved jeg ikke. Godt. Så har vi en Evolution pakke mere med Blastoise på. Det er nok min mindste favorit starter-Pokémon, men det skal da ikke holde os tilbage fra at håbe på, at der er noget nice. Det er der selvfølgelig ikke. Der var et grønt kodekort. Så i den her, så går vi efter vores Reverse Hollow Charizard. Vi har Pikachu, Chop, Weedle, Doduo, Staryu, Metapod, Venusaur Spirit Link, Magma og Reverse Hollow, Professor Oak's Hint og en Dug Trio til sidst. Lad os tage Raichu og slutte af med Charizard. Et Fairy Energy starter vi simpelthen på her. Og hvad starter vi ellers med? Vi starter med et grønt kodekort. Men vores Reverse Hollow Charizard kan stadig ligge her. Jeg synes, den er så svær at finde. Fairy Energy, Voltorb, Tangela, Poliwag, Seal, Misty's Determination, Blastoise Spirit Link, Haunter og Reverse Hollow Poliwheel. Det er fint, det er fint. Og Electrode som vores rare card. Okay. Lad os lade være med at kigge på kodekortet.
på den sidste pakke her. Og så lad os håbe på, at inde i Charizard her, der ligger endnu en Charizard. Lad os prøve at se. Kom nu. Kom nu. Jeg har ikke kigget på det. Free to the bag. Sidste pakke, gutter. Eller sidste pakke. Metal Energy. Growlithe. Ghastly. Charmander. Rattata. Full Heal. Choke. Potion. Reverse Holo. Pikachu. Det er nice. Det er mega nice. Jeg har allerede en, men de her, det er også et af de fedeste Reverse Holos, man kan få. Og vores rare er... en Starmie. Så lidt antiklimatisk. Heldet kan ikke blive ved for evigt, har vi lige fået bevist der. Skal vi prøve at regne ud, hvor mange Evolution-pakker vi har åbnet indtil videre? Vi har åbnet 16 med Christian. Ej, jeg kan ikke... Vi har i hvert fald åbnet over 30, og vi har virkelig også fået nogle fede pulls, så statistikken skal også holde. Altså, det er fint nok. Vi har fået nice ting. Jeg ved ikke, om vi lige skal slutte af med en Charizard alligevel. Fordi jeg har sådan et dæk her, og vi kan i hvert fald lige... Det er ikke sindssygt spændende, fordi vi har allerede åbnet den, og vi kan allerede se kortet her. Men vi kan tage den ud, vi kan se, hvordan den er scoret. Så kan jeg lave en giveaway på et kodekort til den her box, så at man kan spille med det her i online TCG Pokémon. Og jeg tænker, at når den her video kommer op, søndag den 28. februar, der sidder jeg live på Twitch klokken 12, når den her video kommer op. Og så klokken 12.30, der afholder vi simpelthen en giveaway med et kodekort hertil. Jeg ved ikke, hvordan vi gør det endnu, men kig ind på streamen, så finder vi ud af det, hvordan vi trækker vinderen af et kodekort til det her dæk. Så lad os lige prøve at åbne den her op en gang. Se om jeg kan gøre det lidt mere smooth end sidste gang. Det kan jeg overhovedet ikke. Det er virkelig dårligt. Ja, der er vi ødelagt i pakken. Det er lige meget. Lad os åbne op her. Vi har simpelthen vores dæk her. Og det er ikke så spændende, jeg har vist det igennem. Coinen er rigtig fed. Den gemmer vi. Jeg kan godt lide coins, så dem samler jeg en lille smule på. Men lad os lige få holdt øje med den her Charizard, der ligger helt inderst her. Det her kodekort, det er simpelthen det, jeg kommer til at lave giveaway på i dag, når videoen kommer ud. Så husk det. 12.30 giveaway inde på min Twitch. Der kommer et link nede i beskrivelsen. Så det ligger jeg lige til side, og så må I prøve at se, om det er jer, der vinder det her dæk. Lad os prøve at se på vores Charizard her engang, som vi lige slutter af med, nu hvor vi ikke... jeg kan allerede se, der er lidt off med centrering her og sådan noget, men jeg har 5 andre chancer, fordi jeg har 5 andre af de her dæks til at få et helt perfekt Charizard-kort. I kan se, den er skubbet lidt mod... den er skubbet en lille smule mod højre, men flot kort. Og det er det eneste dæk, man kan få den her Crushed Ice Hollow Charizard i. Man kan sige, at vi sluttede af med en Charizard anyways, gutter. Og jeg er virkelig ked af, at heldet ikke var helt med os i dag, som det har været andre gange. Men altså, når det så er sagt, vi har altså fået nogle ret fede kort. Altså, det mindst fede, det er jo nok vores Boltund her. Den tænker jeg er et fuldkommen ligegyldigt kort. Vi har vores Crushed Ice Charizard Hollow. Så har vi vores Mega Pidgeot EX, som er et mega nice kort. Vi har altså fået et Secret Rare Capture Energy også. Og det er altså også et mega nice pool. Lige direkte i samlingen. Grimmsnarl V, Victini V. Så det er de pools, vi har fået lavet i dag. Ikke de bedste pools i dag, men må ikke blive mere heldige i næste video. Vi må se. Vi må se, hvad vi kan finde på. Tusind tak, fordi I så med. Husk at smide et like, hvis I kunne lide videoen. Smid et sub, hvis I vil se, når jeg ellers smider op. Så må I have det rigtig godt derude. Og pæt.